Jeg hedder Søren Bartels, og jeg er ansat på lageret på Matas, og det har været i cirka 17 år. Derudover så er jeg ansat hos Nordsjælland Brandvæsen som deltidsbrandmand, og det har jeg været i de sidste 6 år. Det giver mig nye udfordringer og spænding i hverdagen at kunne kombinere jobbet som brandmand med min faste stilling hos Matas. Hej Søren. Hej. Hvor meget mangler du på din ordre? Jeg mangler 50 linjer. Jeg hedder Bo Forholdt, og jeg har været i Matas i 14 år. Jeg er driftschef for vores tre centrallagre, hvor to er på Rørmosevej, og så har vi et i Brøndby. I Matas har vi valgt at lade Søren løbe, fordi vi mener, det er en vigtig samfundsopgave, og det er vigtigt for Matas, at vi har en medarbejder, der deltager i det. Jobbet som brandmand giver mange udfordringer, fordi de skal løse mange forskellige opgaver, samtidig med, at det er spændende, og man kan gøre en forskel for andre. Vi ved, at ind imellem, så kommer der noget, hvor han skal løbe til brand. Så det betyder ikke ret meget for vores drift. Det indruller vi bare i den daglige bemanding, og så kan vi fint navigere i det. Det er fedt at være ude og som brandmand og løse vigtige opgaver for lokalsamfundet og gøre en forskel for andre. Vi har haft stor glæde af, at han ved meget om vores interne forhold, i forhold til, at vi har nogle farlige produkter, vi har noget førstehjælp, som vi har kørt, hvor han har kunne være behjælpelig, og andre ting i den forbindelse. Der har det været en stor ressource af ham gående rundt på lageret. 09. Det er en meget vigtig samfundsopgave, at vi har nogen, som kan løbe til det her. Det er jo ikke stillinger, hvor man kunne have nogen siddende i fuld tid, i lang tid, så det er helt klart noget, hvor vi som virksomhed og som samfund skal hjælpe til her.